Regeringen forsøger at stemple mig kriminel. Følger ikke deres norm, så stemplet rebel. Men jeg er hjernevasket til at tro, det er mig, der er gal med. Men Gaia, hun giver mig den styrke, jeg er født med. Bliver gaslightet til at tro, at det er farligt, det der giver mig ro. Forbyder naturen er til ærlighed. Siger amfetaminen er god. De lader ondskaben gro. Så sygdom i dig vil gro. Lærerne udskriver oxycontin og morfin. Regeringen sælger våben og prikker, at vi ikke lever i krig. De vender ryggen, når børnene skriger deres sidste skrig. De kvæler dem, der prøver at leve i harmoni. Hvorfor er det denne verden, jeg er født ind i? For Gaias børn skal være fri. I kan ikke kvælde den viden, hun vil give. Så hør, hvad jeg vil sige. Følg din stemme indeni. For det skulle næsten sige sig selv, at de skulle tage et kig på dem selv. For det eneste de formidler med deres formidler, med deres kontrol af held, gør naturen kriminel og siger de mener vel. Vi har brug for Gaias naturmedicin og Gaias naturmedicin og grounding energi. Så girl, stol på den guddommelige energi indeni og sæt dig selv fri. Så stop med at hade og diskriminere. Hvis kærlighed er løsningen, så lad os give mere.